det er meget interessant, at han ikke har lyst til at sige det i starten, men så siger han jo, at det kommer indefra, ikke? Altså, han venter på, at det kommer indefra. Men han siger jo også noget andet interessant i de citater, du læser op, og det er, at han er nødt til at sige det, fordi ellers så bliver der ballade om det her også, eller noget i den stil, ikke? Så der er sådan to motiver for det i virkeligheden, ikke? Fordi hvis han ikke havde sagt, at det er at talsmanden, det gør, så havde vi jo ind ude i endelige diskussioner, og tænkte her, om det var rigtigt, eller hvad det var, eller hvad værket var, ikke? Det var måske mere en kommentar, altså. Det var bare det, jeg hæftede mig ved. Men det er rigtigt. Men altså, man kan sige, jeg tror, at Martinus er helt ærlig, når han siger, eller... Jeg tror, det er rigtigt, han har ikke vidst det, før han fik at vide, han har fået det at vide, at det, der var skrevet, er talsmanden den hellige ånd. Og der ligger jo rigtig meget i Martinus' inkarnation, der ligger jo... Han er jo afskærmet for at vide, hvem han er. Så Martinus ved dybest set ikke, hvem han selv er. Yngve, du kan måske kommentere. Jeg tror, der er på et tidspunkt, du har en fortælling om, at på et tidspunkt kommer Martinus ind til nogle mennesker og siger, at nu ved han faktisk, hvem han er. Ja, altså, jeg havde jo Svend-Ove Rossen som studiegruppeleder. Mm. Og på et tidspunkt, så skrev jeg faktisk også til Svend-Ove og spurgte, hvad Martinus havde sagt. Og så fortalte Svend-Ove, på det sidste rådsmøde, så kom Martinus ind, og så sagde han, nu ved jeg, hvem jeg er. Og så blev deres ører så store, fortalte Svend-Ove Rossen, nu skulle de få sandheden at vide. Og det eneste, Martinus sagde, det var, og nu ved jeg, at jeg taler med stor autoritet. Og så fortsatte rådsmødet. Men Martinus har jo alligevel givet os nogle små hentydninger i forskellige steder, faktisk også i teksterne. Hvor han i syvende bind, for eksempel, i syvende bind af livets bog, der skriver han selv, at hvor han takker Gud, så siger han, tak Gud, for jeg er der må være dit redskab. Mm. Er der. Mm. Altså endnu en gang. Mm. Og det kan man jo så sammenligne med en udtalelse som en, jeg ved ikke om det er Lundbæk eller en af de andre, Toral eller nogen, som har skrevet, hvor Martinus fortæller, at ja, det er jo første gang, jeg verdensgenløser på en klude. Mm-hmm. Så han har nogle udsagn, som gør, at han bliver meget mystisk, Martinus. Ja. Jeg tror, det er Ingemar. Ja, så jeg har jo snakket med Rolf Alving, og som jeg opfattede det, så visste Martinus hele tiden, vad det var han skrev. Alltså att det var det tredje testamentet. Men han visste måske ikke, at... om hvis han skulle fortælle det eller ikke. Men fordi når han fik den her, altså det kosmiske bevidsthed var jo to trin. Og det første trin var jo det, at han så den her skikkelsen, Kristus-skikkelsen, som gik ind i ham. Og bagefter så forstod han, at det var at det var han, som skulle føre Kristus-missionen videre. Så det kan godt være, at han vidste det alt fra begyndelsen, men at det havde ikke endnu modnet, altså det skulle modnet frem, så at han tog det og sige det. Og så var det her med kosmologi og så videre, det var en form for arbejdstitel. Ja, det var noget i flagser fald på kosmologi. Ja, men han kunne godt lide i en periode, inden han gik ud med det her med tredje testamentet. Men så mener jeg, at så borde det være forbi med kosmologi efter det. Generationsskiftet der. Ja. Nå, ja, det kan godt være, at han hele tiden har vidst, at det var det tredje testament, men jeg tror, det er rigtigt, det Yngve siger, fordi jeg læste forleden der i rådskabret, der siger han, jeg ved ikke, hvem jeg er. Og jeg har også hørt den historie fra John Clemens, som må være torsdagsmøde, at han kom ind og sagde det der med, at nu vidste han, hvem han var. Og så gik de videre, ikke? Så han ville ikke fortælle, hvad det var. Det havde vi heller ikke god møde. Ja, kan man sige forstand til at forstå det dengang heller. Hvem han præcis var. Fordi hvor meget forstand har vi på det ude omkring? Ja, men han kom i gang til at fortælle Ingrid Ockels, det var Ingrid Ockels oversatte fra Paul Brunson. Og så blev det klart for Ingrid Ockels,
hvem Martinus var, så det må være noget, vi kender. Altså, det må noget, vi har en reference til, fordi så sagde Ingrid Oppels til Martinus, jamen det må jo betyde, at du er. Og så sagde Martinus, det må du ikke fortælle til nogen, og det skal ikke oversættes. Case? Jeg tænker bare, er det ikke lige meget, hvem vi er? Altså, det er missionen, der er vigtigt, og vores livsformål, eller hvad man siger. Altså, det tænker jeg bare, men jeg ved ikke. Menneskelig nysgerrighed. Yeah. Ingemar? Jeg tror, at han har fortalt Rolf, og han har fortalt Misha, og benægtet, at han var Kristus. Mm. Altså, så i hvert fald har han benægtet det. I samtale. Bob? Nå, jeg ved ikke, om du var der færdig. Du skal lige tale højere. Jeg tror, var det ikke... Nå. Så... for nu til noget helt andet. Lige kort, alle optagelser. Hvis I laver optagelser privat, så er det kun til privat bud. Det må ikke offentliggøres, medmindre I spørger foredragsholderne. Så jeg vil gerne stille et spørgsmål til foredragsholderne angående i dagens... foredrag, som er eksemplarisk super godt gået. Yes, ikke? Det der med, jeg har altid gået og tænkt på, den talsmand den hellige ånd. Kan man sige, at talsmand den hellige ånd er lige med, det tredje testamente er lige med et stilas, som vi bruger til at bygge et hus, mens vi bygger huset, så får vi kosmisk bevidsthed teoretisk. På grund af det stilas, vi har rundt om huset. Når huset så er færdigbygget, og vi skal videre, så skal stilas jo af. Man kan ikke bruge et hus som færdigbygget med stilas rundt om. Det kan man måske godt, ikke? Så er det sådan en ekstra indgang og sådan noget. Så mit spørgsmål er, kan man sætte lighedstegn ved talsmanden den hellige ånd, lige med den højeste ild, lige med kosmisk bevidsthed, ikke bare teoretisk, men... faktisk selv er blevet kosmisk bevidsthed, hvor man selv er blevet, man er et med Gud. Dagsbevidst, og bliver så alle levende væsener er altid et med Gud. Men det er jo først her ved stjernen her, hvor vi får kosmisk bevidsthed, at vi bliver dagsbevidst om, at vi er et med Gud. Så det er mit spørgsmål. Hvad er talsmanden den hellige ånd? Altså, som jeg opfatter det, så talsmanden den hellige ånd, som Martinus fortæller det. Og som Martinus sætter lighedstegn mellem talsmanden den hellige ånd og sit forfatterskab, der opfatter jeg det som den teoretiske kosmiske bevidsthed. Altså den teoretiske redegørelse for, hvad det vil sige af kosmisk bevidsthed. Så det er den vejledning, som vi nødvendigvis skal have for at kunne få kosmisk bevidsthed. Fordi uden den vejledning, der vil den proces være alt for voldsom til, at vi kunne kapere den. Vi skal forberede os på den. Og der siger Martinus også, det er meget vigtigt, synes jeg, at Martinus siger stadig i en af bindene til det evige verdensbillede, at tidligere har det været sådan, at når mennesker kom til det stadium, hvor det næste trin, det ville være den her forberedelse på at få kosmisk bevidsthed, så var de nødt til at inkarnere på andre kloder. Så det er rigtig interessant, at vi faktisk nu kan højne jordklodens bevidsthed, fordi mennesker, der ikke tidligere kunne få kosmisk bevidsthed her, nu rent faktisk kan få det. Altså, det er jo også et spændende perspektiv. Så der mener jeg, i den forstand, Martinus taler om det, det er den teoretiske del af den kosmiske bevidsthed. Men Helligånden er jo sandheden, så når man er et med sandheden, når man har fået den kosmiske bevidsthed, og er et med sandheden, og er et med Gud, jamen så er man jo inkarneret, kan man sige, Helligånden. Så har man virkelig gjort Helligånden i sit eget liv og i sit egen væren. Og så har man klart nok ikke længere brug for vejledningen, fordi så er man vejledningen i sig selv. Jeg har bare et problem med, det Martinus selv har skrevet, når man bliver et med Gud, men alle væsener er jo altid et med Gud, det er jo umuligt ikke at være et med Gud. Det vil sige, jeg tænkte, skulle han ikke have skrevet parentes, når man bliver parentes dagsbevidst om, at man er et med Gud? Jamen, det skal forstås, jeg tror, det skal forstås på den måde, at man er et med Gud, men Gud har to bevidstheder, en primær bevidsthed og en sekundær bevidsthed. Så i det øjeblik, at du bliver fuldt et med Gud i Guds primær bevidsthed, så er du, altså det er den mening, et med Gud, som Martinus og Jesus refererer til, når de siger, at de er et med Gud. Som er den eneste eksisterende sandhed, der eksisterer. Ja, så når du et med Guds viden og sandhed om sig selv. Jeg tror, at kosmisk bevidsthed er en blanding af instinkt og følelser.
men den højeste ild, som senere kom i fuld udfoldelse i den guddommelige verden, er følelse. Der er en lille forskel. Den dag vi har kosmisk bevidsthed, det er jo, der er jo ikke så lang tid til, som i de store tidsforløb. Der er en lille forskel, ikke? Kosmisk bevidsthed, det er sikkert pragtfuldt dejligt. Man kan overskue det hele. At ja, der var nogen, der sagde, at det var lige med en eller anden. Altså, der er en lille forskel. Ja, okay. Nej, jeg spurgte, om man kunne sætte lighedstegn. Jeg spurgte, om det var synonymer. Jeg sagde ikke, det var det. Nej. Det var mit spørgsmål til foredragsholderen. Nå ja, okay. Ja, altså, det er klart, at der er forskel på, hvis man har kendskab til kosmisk bevidsthed, sætter sig ind i den teoretisk og forstår den på det teoretiske plan, ikke? Og så til, at man oplever at have kosmisk bevidsthed. Ikke? Og kan leve den. Ja, og kan være det, ja. Ja. Vi skal lige have Sjernen. Ja, altså det kan godt være, det, jeg ved ikke, om det er et for stort spørgsmål til det her. Det er fordi, jeg har egentlig aldrig helt fattet, hvad Helligånden var. Og når du så siger, at Martinus var talsmand, var han talsmand for Helligånden i det tredje, altså ved at skrive det tredje testamente, eller er han Helligånden i det tredje testamente? Er det sådan, det skal forstås? Jeg tror, han spørger sådan, at han er talsmand for Helligånden. Altså han nedskriver, han begrebsliggør og sprogliggør den højeste sandhed. Så Helligånden er til hvert tidspunkt den højeste sandhed? Er det, ja, er det så, ja, Helligånden, ja, skal forstås? Ja, præcis. Jeg har aldrig forstået, hvad præcis. Var. Ja, men det er Guds bevidsthed. Ja. Helligånden er Guds bevidsthed. Ja. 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 Omsæt til ord på jorden, så vi kan fatte det her. Altså den højeste vilde, man, som eksisterer. Ja. Altså sandheden. Den evige sandhed. Ja. Ja, det er interessant, den måde, som det tredje testamente er kommet ind i verden. Først kom Martinus og levede næsten anonym og ønskede at leve anonym. Næsten ingen kendte ham, og vi er jo meget begunstige, at vi nu kender det, som er det tredje testamente. Men der står også, at verden ville ikke kende det, når det kom. Og det er også tilfældet, at endnu er det tredje testamente ikke forstået i verden. Kan vi forestille os, hvad der skal ske, for at det får den betydning, som det jo vil få? Hvad skal der til, for at det tredje testamente bliver den sensation for hele verden, som det i virkeligheden er? Altså, jeg vil jo sige, at det er altså det, der gør, at det tredje testamente får betydning. Altså tredje testamente får betydning for den enkelte. Det tror jeg, det siger Martinus også. Jeg tror, at det tredje testamente får betydning for den enkelte. Jeg tror også, der er enkelte mennesker, som vi kender måske, som ikke nødvendigvis kommer på Klint, måske overhovedet ikke interesserer sig ikke for Klint, eller cirkler, hvor man taler om det tredje testamente, men som bare er interesseret i det tredje testamente, fordi det betyder noget for dem selv. Og den interesse for det tredje testamente, den tror jeg, den kommer eksistentielt ned. Så den kommer, ja, når man har de der store spørgsmål, og man næsten ikke kan leve uden at få svar på dem. Fordi man ikke synes, at det liv ikke, man kan ikke tilrettelægge, man kan ikke planlægge, man kan ikke få sit liv til at fungere, medmindre man har svar på nogle spørgsmål, som man kun kan få svar på ved hjælp af det tredje testamente. Det er der, interessen kommer. Og det vil igen sige, så er man henvist til erfaringsverdenen. Der skal gå nogle erfaringer forud, for at den interesse vækkes. Altså, det at menneskeheden må jo først forandres, inden det kan blive interessant og noget, som man accepterer. Ja, altså. Menneskeheden må først forandres, inden det kan blive interessant. Ja, og inden det kan accepteres. Og menneskeheten vil jo ikke forandres på någon annan måde än genom lidelseerfaringer. Och det lidelseerfaringen, det är ju det som vi upplever nu, som blir mer och mer koncentrerat i form av det man kallar domedagen. Så man kan gott säga att det ska domedag till innan Martinus blir utbrett på allvar. Och det är ju riktigt intressant, för det är ju också det perspektivet att mörket har en funktion.
Så man kan sige, at mørket har den funktion, at det egentlig gøder, forbereder jordbunden for, at mennesker bliver i stand til at modtage det trædselsmændende. Der er tre i pipeline. Nej, men du sagde, ja, vi skal have mere lidelse, og vi er godt i gang på jordkloden med alle de krige, ikke? Den forcerede udvikling, ikke? Og så sagde du også i dit foredrag, at det er 80% erfaring og 20% hvad? Læring. Teori. Teori. Ja, teori. Ja, teori, ja. Teori også. Ja. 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 Så vi er jo altså rigtig godt i gang. Ja. Hvem var det derovre? Yngve? Ja, det er, du nævnte jo det, at Martinus vidste jo ikke selv, hvem han var. Og det var meget sent, han fortalte, at han fandt ud af, at det her var det tredje testamentet, eller sagde det i hvert fald. Har du nogen idé om, hvordan han fik fandt ud af, hvad det var, han skulle skrive om? Hvorfor lige livets bog på den måde? Jeg tror Martinus, jeg er stadigvæk lidt tvivl, for jeg tror meget, at det er grader af erkendelse hos Martinus, og også måske grader af, hvad han skal sige. Ikke? Det, jeg tror, det er et meget svært felt, fordi når man læser helt tilbage fra starten, ikke, også, så taler Martinus jo om Helligånden, og han taler om, altså han laver de der referencer tilbage til kristelig profeti. Ikke? Han siger bare ikke, hans værk nødvendigvis er Helligånden, men han siger, at det er helt tydeligt, at det er en respekt. Repræsenterer, hans værk repræsenterer, det er Helligånden. Og så tror jeg, at han har været, det har været forberedt på et meget fundamentalt plan, inden Martinus blev født, ikke? Så jeg tror simpelthen, Martinus er, okay. Altså, også det her med alle de her Kristusreferencer, ikke? Også, altså referencer til Jesus, ikke? Det er jo ikke sikkert, at Martinus har siddet og tænkt, nu skriver jeg det tredje, men så skal jeg huske at skrive alle referencerne. Det kan jo også være, at det er noget, der sådan er kommet, ikke? Også som en følelse, altså, jeg ved ikke, men det er svært at vide præcis, hvor meget vidsthed der er i det. Men det, der er jo karakteristisk, det er, at når man ser, at Martinus kalder sit værk det tredje testamente, så kan man bare se, at det har det været helt fra starten. Mm. At det er fuldstændig kontinuitet. Mm. Der er ikke noget, nu skal det være det tredje testamente. Fra anslaget fra dag 1, ikke også, det har været det tredje testamente anslag. Der har også nogle pudsige udtalelser, hvor han for eksempel siger, jeg har bemærket, at jeg og Jesu energi er den samme, eller at jeg har den samme energi. Og han siger også, jeg kan se, at jeg kan godt lave det her. Men det er som om, han ved ikke helt, hvad den helt bagvedliggende idé er med det, han skal lave. Men han kan se, at jeg kan lave det. Og det synes jeg er pudsigt, at han var så ubevidst i begyndelsen om sin helhedsmission. Men jeg tror stadigvæk, det der har været, det er min egen opfattelse i hvert fald, at det der har været styrende for hele Martinus' måde at gribe det an på, det har netop været det verdensgennemløse perspektivet. At han skulle forklare os de manglende brikker, det vi manglede at vide for at forstå totaliteten. Universet. Det var det, der var hans, det, jeg tror det der har været, altså meget den der, altså også næste kærlighed, ikke, der har drevet ham. Jesper, det er også derfor, vi sidder her, sådan set. Fordi at vi er ikke med på instituttet, der har kørt i Tollerosesøvn, lige siden Martinus døde i 81. Ikke? Så der er jo ikke lavet for noget forsøg på at brede Martinus ud. Og så at, så er der kommet en langt om længe en utilfredshed i hele systemet. Ikke? Men svarer du ved foredragsholdet? Fordi at det er jo ikke helt rigtigt, der blev oversat til mange sprog. Jo. Det er jo ikke sådan helt dødvandet. Vel? Nu er 6'eren næsten færdig på engelsk. Så mangler kun 7'eren. Ja. Det tager lang tid at oversætte hele. Det hele er på spansk, det hele er på svensk, fransk, måske også tysk. Altså, de har da ikke sovet i timen, det synes jeg ikke. Hvem har ikke sovet sig? Instituttet. Men det er jo ligesom om, de har den idé, som Martinus også siger, at de skal komme til bierne, skal komme til honningen, ikke? Og det er jo også, det lyder også meget godt, det lyder meget godt dengang. Men den tid, vi lever i nu, det er en helt vild informationstid, hvor der bliver reklameret helt vildt ind over. Og så samtidig er Martinus ideen, den skal bare ligge helt henglemt, til folk selv kommer. De kommer, det kan man selv regne med i dag.
Så det er der ikke helt hengemt. Der er der på YouTube, der er alle mulige film om Martinus Vandens. Det er ikke hengemt. Bare gå i Google, og så får du alle mulige films med i hovedet, der forklarer med Martinus Vandens spillet på engelsk og alle mulige andre sprog. Det er da ikke get with the program. Hvorfor, det er, hvorfor finder den så ikke? Ja, det er jo det. Det er, mange det er jo ligesom, at Jehovas vidner kommer og banker på døren. Hvorfor fænger det ikke? Altså, det er det. Det er sådan den tekst, vi lige har fået refereret, at de vil ikke kende det. Ligesom, man er brændavere med Kristusbrød. Ja, det tager tid for mennesker. Men der kræver en modtagerapparat heroppe, ikke? Ja. Der er nogle helt grundlæggende ting for at få kosmisk bevidsthed. Og der er også folk, der uden Martinus for kosmisk bevidsthed. Ja. Mm. Svendhove har lavet nogle forbindelige beskrivelser af kosmiske blind, og dem beskriver Martinus, blandt andet med citater fra Martinus, som beskriver, at vi alle sammen, når vi begynder at nærme os og være klar til kosmisk bevidsthed, vi får øjebliks oplevelser af den samme, han havde voldsomt for mig ved sin indvielse. Han kunne bære det på det tidspunkt, selvom han også skriver, at hans læne var lige ved at sprænges med det lys. Så det er grundenergierne. Det er et spørgsmål om intelligens og følelse i balance. Så altså en eller anden form for klogskab og næstekærligheden fra følelsesenergi i en balance, så begynder man at være klar til det ansvar, det er at få kosmisk bevidsthed. Ja, jeg tror, der står taskens vogter, ikke med svær, som man siger. Men okay, det er spørgsmål. Jeg vil lige kommentere, før Jan kommer på og Ben kommer på. Så vil jeg lige kommentere, at jeg sparker hernede. Jeg giver dig helt ret. Jeg talte med en dame på nylig, der er gået her om 40 år. Hun vidste ikke, hvad det hedder det tredje testamente. Hun vidste ikke. Man har underinformeret. Underinformeret. Der. Du kan, når du læser ting, så kan du blive underinformeret, misinformeret eller fejlinformeret. Eller overinformeret. Men her der er man massivt underinformeret om det. Og det, men det har vi, den der diskussion har vi jo haft. Og hernede underinformerer vi ikke. Derfor knalder vi det der op alle vejen. Det her, vi har, det vil jeg fortælle lidt om i morgen. Vi har lavet 200... Altså det tredje testamente. Ja, det er tredje testamente, hvor det står. Det står alle vejen. Det står i London, det står i Frankfurt og Bookmesse. Det står body, mind, spirit. Det har stået overalt, hvor vi har haft det i Basel. Vi har lavet 200, og det næste, vi laver, det er nummer 260, udgående fra Brøndby Øster Landsby. Det er, der har vi knaldet det skilt op med det samme. Da vi gjorde det i 2003, der kom folk fra inden for Frederiksberg. De fik en chok. De fik næsten en heart attack, da de så navnet. Det kræver nemlig, som en seer sagde til mig en gang, Jan, du skal ikke forlange folk går igennem det. Det kræver en indvielse at forstå navnet. Det kræver en indre indvielse at forstå navnet, for ellers vil du ikke acceptere det. Ellers vil du vil få modstand mod det inden dig selv. Jeg havde nogen, de drejede simpelthen, de lavede U-turn lige foran skiltet. De kunne ikke tåle at se det. Sådan er det. Det er 2003, jeg taler om. I Falconer-centeret, første messe. Og det er, men det kræver simpelthen en. Det kræver en indre indvielse at forstå og acceptere navnet. Det er ikke noget, man kan sige, det skal du bare forstå, det hedder bogen. Fordi det står der på bogen, ikke? Den er jo her jo. Han skrev det jo for mange år siden. Det står her. På den rigtige bog, stadig på den rigtige måde og alt det der. Som han utryggeligt sagde, det skulle stå. Men derfor, det er jo, vi lever jo, men han sagde jo også i et foredrag, at menneskene forstår slet ikke lidelsernes betydning. Deres store betydning, og de lidelser er jo undervejs, de er under opsejling jo. Og nu det, han sagde jo også, så er der ikke tusinder, der vil, når de der store kriser eller krige kommer, ja. Så er der ikke tusinder, der vil forstå det, siger han i et foredrag. Nej, der er millioner på én gang, der vil forstå det. Så vil de skrige og råbe efter. Der må være en helt anden forklaring på verdensbilledet. Jeg synes, nu har vi jo så meget ro i sådan land. Vi har velfærd, og alle folk kan sidde i sommerhus. Det har jeg lagt mærke til at overbruge fra folk på sommer. De folk sidder og keder, og de sidder og kigger ud, hvad sker der? Der sker ikke skidt, for i virkeligheden kunne de godt studere Martinus mange, og mange ville gerne, hvis de fik det at vide på den rigtige måde, at der er noget her. Og bare det, at de bare lige får at vide lidt, og så den brøkdel, der tager det op, de tager det op. De andre, det må de sgu sætte op, men det er de ikke, at der er ingen, der ved noget som helst, at det eksisterer, når man siger, Martin, hvad er det for noget? De har aldrig hørt om det. Og der virker ligesom om det, at Martinus Institut der ligger til en virksomhed, der ligger nede i en kælder i lang tid, mens alle mulige jysk center, alle ved, hvad jysk center er, og IKEA og hele tiden, og ved det. Man kunne også forestille sig, at forsynet har en plan med, for så længe de der
pismyrer hernede på jorden også, vi ikke kan finde ud af at kalde det det rigtige navn og kalde det det rigtige, så bliver det ikke sluppet fri. Nej. Vi bliver nødt til at have et klart budskab. Det ved dem, der driver firma, det ved godt. Du skal have klar... Jeg arbejder på Jysk Center. Ja, ja. 800 butikker, ikke? Altså, de er jo helt klare med navnet. De skiftede navnet i Tyskland. Du bor i Hamburg, ikke? Ja. Og der ved du godt, det hedder Danische Spettenlager. Ja, ja. Man ændrer, det er god latin, man ændrer aldrig navnet. Men i Tyskland, hvor de har 995 butikker, ja, der ændrede man næste sidste år navnet. Ja. Og det kom ud i alle fjernsyn og alle aviser. Ja, ja. Og de, i løbet af 14 dage vidste alle 90 millioner tyskere, ja, vidste. Ja. De vidste, at det hed Jysk. Ja. De kunne ikke udtale det, men de vidste, at det hed Jysk. Og det er mega, det ved alt markedsføringsfolk. Ja. De ved, at det er, man skal være mega tydelig med navnet. Og man skal, man, en anden gyldenregel er, at man skal aldrig ændre på navnet. Ja, ja. Det er en dødssynd. Men de gjorde det, med det fordi de overinformerede så kraftigt, så alle folk forstod det. Men det kom morgen, middag og aften i tysk fjernsyn på alle kanaler. Det er det, de tager på sommerferie. Det er oppe i Jylland, jo, ikke? Jo. Så det kender de så. Jo. Dejligt, ja, ja, ja. Så det er Jysk, ikke? Men det er vigtigt, at vi her, vi har ansvaret for i den her gruppe, og at være klar i spøttet. Ja. Det var bare det, jeg ville sige. Og hvem var det? Det var Johanna. Ja, for jeg var så stand over, at jeg talte med mennesker, som var interesseret i åndelige ting, og de har aldrig hørt Martinus navnet. Og de danskere. Så jeg tænker, at de har ret med, at der burde være noget... Bare lidt oplyst, bare så det blev sat ud, så... Ja. Ja, hvordan I kunne sætte det ud, ja, så folk, for de var jo åndeligt interesseret, men jeg har aldrig hørt om Martinus. Ja, så, ja, men han er jo en mystik, og han er en dansk, født her, og ikke aner om det. Og det fandt jeg meget underligt. Alle de mennesker, jeg taler med, Martinus har aldrig hørt navn i gang. Så jeg synes, det burde være, ja, som I siger her. Ja, så kan den tage det op, som det er ligesom inden for porno. Fordi, jamen det er noget helt andet, fordi der er frigivet porno, der er vælter ind i porno. Så spørger man, hvad lever I af? Jo, det er de enkelte, der abonnerer på. Det er promiller, der abonnerer på mere porno. På den måde. Der er to i pipeline. Bent først, og Hans bagefter. Bent. Tal højt, Bent. Vi hørte jo lige før, i starten, at dommedag, det vil gøre meget ved forbedringen, ikke? Så vil det komme millioner, som du siger også. Men... i hans foredrag, der kan man også høre, der har jeg i hvert fald hørt et, hvor han fortæller om, at når folk kommer tilbage efter at have været oplevet en krig, så begynder det at kunne ske noget, så man kan komme op på de der 51% af befolkningen, ikke? Så tænker jeg, at jamen, hvordan spotter man dem, når de kommer tilbage? Altså, hvordan... hvilke kendetegn, hvordan er de? Er det militærnægterne, man skal prøve at tænke på? Eller hvilken målgruppe, man skal målrette budskabet til? Der vil jeg vil lige sige noget med markedsføring. Jeg er jo selv inde på det med markedsføring. Alle markedsføringsteorier kommer fra Harvard University og derfra. De er skrottet alle sammen af en, der hedder, jeg kan sgu ikke, hvad den hedder. Men man skal, alt det der, man skal finde segmenter. Man skal ikke finde segmenter, når man markedsfører. Man skal markedsføre bredt. Bredt. Over til alt. Hovedsen og kongen og trællemanden. Alle de der teorier, det er det, der hedder lean og alle de der ting. Just in time og... Og det ved alle de nye, de har skrottet alt, hvad der findes af markedsføring. Ikke noget med segmentering. Nej. Vi skal have fat i husmødrene, eller dem under 20 og over 20, og kvinder og mænd. Glem det. Bare informere bredt. Ligesom Jysk gjorde. 14 dage, alle vidste, at Jysk i Tyskland. Det er bredt. Det er den måde, man informerer på. Alt det andet, det tjente de alle sammen penge på. Man havde en 80-20-teori, som var fuldstændig løgn. Man havde aldrig lavet øvelser på den. Det var, den hed 60-20. Altså, men det er helt anderledes. Men vi kan lige huske på, at Kaj skal på faktisk om et minut, så vi kan tage, indstille spørgsmålene. Og så give en klap til Jes, og så skal Kaj på. Nej, ikke mere. Tak, Jes.